er inviteret med på en ferie. Wow. Til et sted, som du aldrig har set før. Hvor i alverden er vi? Studiet, som skabte Frost og Encanto, tager dig med til en ny verden. Hvad er det her? Hold godt fast! Tag med på et eventyr. Fuld af umuligheder. Vi er virkelig ude på dybt vand. Vi er nødt til at komme væk! Hvis du vil bakke ud, så er det nu, du skal sige det. Er det? Nej! Jeg tager gas på dig. Kom her. Lad os skrive verdenshistorie. Disneys En Forunderlig Verden.